Optager den nu? Nå, ja, ja, den optager nu. Nu skal vi... Optager du nu? Ja, nu skal okay. Nu skal vi... Velkommen til Tui! Bare roligt, det er et gratis spil, det koster ingen penge. Man kan bare spille det helt vildt gratis på fri. Godt. Oh. Så, nu trykker jeg rigtigt. Hop. Så. Jeg ved godt, at det er, man spiller det. Og hvorfor den store skærm, det kan jeg svært ikke forklare. Hov, der mangler for det. Grund til at spille det, fordi jeg synes, det er et meget godt spil, som er lidt svært at forklare. Man kan godt sige, det er lidt baby-agtigt, men jeg kan godt lide spillet også. Så får jeg... du ikke det. Nogle gange, så er jeg bare sådan, jeg kan godt lide det her spil. Jeg kan også godt lide voldelige skydespil. Jeg elsker voldelige skydespil. Lad os så begynde. Det er en kop. Kom, kom herop. Nej, det er en bokal. Så, lad os se. Prøv at se, det er meget specielt, men når vi kommer ind i en anden verden, så skifter musikken nærmest. Ja, det kan man godt sige. Jeg synes, musikken lyder i verden. Men der findes på et tidspunkt, hvor musikken lyder godt, og det er den der verden, der elsker jeg bare musikken. Lad os bare nemme det til, eller... Og så... Godt. Du går nok ikke på dig, men du er dårligt. Okay, altså det her spil, som jeg sagde lige før, det er gratis. Men jeg ved godt, der ikke er kommet ud, fordi. Men det er fordi, at... Altså, at kun du ikke... Jeg vil have lavet en film med Granny Gun. Den er blevet færdig. Den havde premiere i går. Der var lige lidt med fejl, men det blev faktisk den bedste film, jeg havde lavet nogensinde. Det var awesome film. Action thriller. Og så er det spændende. Jeg har ikke haft en dag. De skulle tage bare skære. Det var så lidt skægt. Ikke skægt, men specielt. Hvad kan du skyde med? Jeg kan skyde med bobler. Prøv at se, nu dræbte jeg ham der. Jeg dræbte lige ham der. Med en boble. Og om lidt så kommer vi ind i en sandverden, hvor der er mærkelig musik. Au. Hvordan skal jeg lige? Endelig får jeg lavet den free video, og den har jeg en sandverden. Ja, jeg sagde jo, at vi ville komme ind i en sandverden. Næste verden, der kommer, ja, det bliver en sneverden. Okay. Har du spillet det her spil før? Nå, ja, det har du. Hey, jeg er ikke nået så langt. Hvor langt du nåede du med til level 2, eller hvad? Prøv at se, musikken er anderledes. Jeg tror, at jeg skal forestille mig at lyde sådan noget præriemusik. Nej, ikke præriemusik, men westernmusik. Heller ikke. Nej, det er overhovedet ikke action eller fiction. Måske skal du bare forestille dig sådan noget sandmusik. Ej, hvad er det? De er skide ting. Jeg har spillet det der Tui rigtig meget. Jeg synes, det er lidt mandsmændigt. Men jeg spiller det alligevel. Hvad skyder du med? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, måske er det agurker eller et eller andet. Agurker? Nej, det er nok ikke agurker, men et eller andet er det. Måske er det broccoli. Nej, ikke pølse. Nej, det er ikke broccoli. Broccoli er det ikke. Okay, så mener jeg et grønhoved. Et grønhoved? Hvad hedder det ellers, hvis man ikke skal sige grønhoved? Der er nogle ting, jeg ikke kan finde ud af at sige rigtigt. Det ville selv ske for den bedste. Kan du ikke sige snedverden? Snedverdens? Der er ikke snedverden. Altså, Carla, altså,
jeg skal først spille tre verdener, før jeg kan komme ind i sin verden. Og det her, det er ikke nogen serie. Jeg laver bare lige sådan noget her, hvor jeg spiller Twi. Stavs T-W-E. Og jeg kender det helt sikkert. Jeg siger det bare lige, hvis du ikke skulle kende. Ja, og det der spil er på Friv. Og det har jeg faktisk sagt. Sjovt nok, så står der også Friv lige deroppe. Det er helt stille. Til stille. Du generer mig. Au. Okay, jeg sagde lige au, da jeg ikke var blevet ramt. Meget specielt. Specielt. I am the special boy. Okay. Det var uhyggeligt. Oh, hvad sker der? Hvad sker der? Jamen, lad mig lige prøve. Nå, jeg var kommet ud tilbage. Det er helt i orden. Wow, hvor fint. Det er fandme så godt. Hvor er det? Hvad skal jeg nu? Nej. Hvorfor skriver jeg bare based on a true story? Nå, jeg tror ikke, det er based on a true story, men han er det. Jeg tager en ny film, der var bare ikke vandet, når man bruger det for at prøve at skrive. Jeg er glad for, at jeg mennesker. Og jeg ville faktisk ønske, at jeg kom fra en anden land. Nogle ting er bare lidt svært. Det må I forstå i min tvivl. Jeg husker de fleste. Ikke YouTuber, men de fleste eller YouTuber. De siger bare, ej YouTube. Det forstår jeg. Jeg vil bare skal sige sådan. Jeg siger bare, hej og velkommen til YouTube. Jeg siger ikke hej YouTube. Det kan godt være, at jeg vil en gang. Det gør jeg ikke mere. Jeg synes, det er noget specielt. Men, når hun siger det, du siger. Det vil jeg ikke blande mig i. Hvordan kunne det lige ske? Sweet, en lille bjørn. Baby bjørn. Babybjørn. Babybær. Hvad sagde den? Nej, jeg sagde babybjørn. Det her bare meget godt stå i historien. Jeg synes bare, det er en fantastisk film. Og en fantastisk film. Det er noget andet af dem. Altså filmen hedder The Lone Ranger på Pinsta. Så er det lige sådan en video. Grunden til, at jeg ikke tog den lige der. Jeg ved godt, at jeg kan ønske, at jeg har nogen gange. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan det ser. Nej. Hvorfor? Nej, det er lige meget. Det er lige meget. Grunden til, at jeg vælger det, så skulle jeg ikke spille. Det er fordi... Jeg synes lige, I skulle se mig spille. Hvor bange jeg er. Ikke hvor bange jeg er. Jeg er min del, jeg selv bruger den. Hvad så? Vanilla. Giv mig en bære. Hopper sol. Jeg kommer ikke af vasser. Skal dyrene tjene løb og dyrene? Jeg kan lide dig. Jeg kan lide dig, der. Gode, der. Den der. Rød. Hvad er det nu? Oi. Ej, hvordan kunne jeg give hende? Nu er han tørre. Kom så. Tag nu bokalen. Ja.
min nye hue på i dag. Det var egentlig rigtig bad. Nå, forresten, jeg kan lige sige det. Jeg har haft fødselsdag, jeg er blevet 11 år. Jeg fik en masse gode. Nej, jeg er lige. Det fik nogle gode ærger. Jeg fik bare en lille lille. Men jeg har fundet ud af noget i dag, som jeg ikke vil sige. Jeg ved ikke, jeg afslører det. I hvert fald noget med et spil. Jeg ved godt, hvad det er. Du må ikke sige det. Jo, det er, at han har fået et stykke chokolade. Ja, netop det er, at jeg har fået et stykke chokolade. Nej, det er det ikke. Bare se, jeg ville jo aldrig bare sådan sige. Jeg har lige fået en ny ting, men jeg ved, hvad det er. En lille bil bamse, men det vil jeg høre, jeg har til. Kun den bøde. Funny video. Det var for en synes jeg ikke, altså. Han kan da godt være, at der er sådan nogle andre, og jeg er også jeg kan godt lide at tilhøre forskellige skoler. Det er sjovt. Det ved jeg ikke. De andre fra min klasse, synes, hvis de så til hende, jeg synes, det er fun. Og jeg kan ikke huske, det er den sidste bane. Kom så her, kom så her, kom så her, jeg kan lige her. Det er godt. Hvad da? De er overalt, de der. Der findes godt nok mange. Au! Dø! Det er mere dør. Så er jeg glad for, at hun skal okay, der går det endnu, jeg havde lige sådan en kæmpe drømme, hvor der var andre, hvis jeg prøver at gøre det igen, så får jeg min skade. Jeg tror faktisk, at enten så er den der bjørn, der er en tree, eller så er det også det, eller så er det en tree. Jeg ved ikke, hvorfor det er lidt tree. Jeg synes, det er en mærkelig ting. Jeg ved ikke, jeg er tree, jeg synes det. Fortsæt, når jeg kommer sammen med børnene. Ved du ikke, jeg vil tvivlse på dit navn? Eller et eller andet skridt, men også normalt. Jeg tror ikke, det vil ske. Look at me, I can't use. So take it out of my life. Og når jeg har fået en ny profil i billedet i min liv. Ja, det er måske en mærke med mig. Jeg har ikke fået en profil i min liv. Jeg får lige det ud, så jeg faktisk lave en ny menneske. Hvad? Nej, du har ikke. Okay, jeg er straks tilbage. Jeg skal... Goddag, velkommen tilbage. Jeg havde ikke slået min rekord. Det var noget med 1000. Jeg havde alligevel ikke slået min rekord af noget med. 1700 år. Ja, det kan jeg ikke huske. Bare... Nå, fik jeg en ny rekord. Ja. Jeg ville ønske, at jeg havde fået noget lidt højere. Det er simpelthen det bedste, jeg har lavet. En dag jeg kommer helt til at tage her noget meget bedre. Nej, det er ikke en kænko. Hvorfor siger jeg kænko? Jeg er en kænko. Kænko. Django, jeg synes ikke engang, det lyder skønt. Altså. Django, altså Tonto, det synes jeg, det lyder sejt. Og
for Rango. Jeg kan godt lide den her ord. Django efter en sygehånd, der var fast. Min lille søster er ved at lære at synge Django sammen. Hun synger lige på sin egen fjolle og lave. Vi skal snart til at stoppe. Nu klarer jeg bare lige det her, og så stopper vi. Ikke? I gods. Sneverden. Hvor er det mærkeligt? Jeg er så... Snow World. Er det sneverden? Ja, det er det. Nå, nu kan jeg godt se. Ja, nu kan du godt se det, Carla. Au! Nå, men jeg skal til at få den der krog, ja. Du kan godt give op, for jeg ved bare, at du ikke kan gøre det. Nå, du kan mærke det. Jeg kan mærke, at vi slår den med kortbord. Det kan godt være, at vi ikke skruer på det. Na-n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 a. Studere ved lov. Ah. Efter the shoe, det er så morsomt. Godt. Der var bare et eller andet mærkeligt tweet-video, eller nej, jeg tror ikke engang, at jeg er færdig. Nå, det er jeg. Okay, der, det var en mærkeligt tweet-video. Vi ses snart.